alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. Nå, i dag der får vi mig lige uden makeup og håret en knold og en kjole, jeg bare har på herhjemme, fordi at jeg vil lige hurtigt lave en lille unboxing. Det tænker jeg bare. Jeg har været sådan 4:15 og har lige vågnet fra en lille lur. Eller jeg har siddet og hørt lydbog og sådan noget, så jeg har sådan ligget inde i sengen længe nu, og så var der lige pludselig, du skulle have video op, og det havde jeg jo selvfølgelig lige glemt, fordi det var meningen, jeg ville have filmet de her unboxinger i weekenden. Men jeg tænker bare, at vi går i gang. Der er Crushbox og Hoodiebox. Jeg tænker, at vi bare starter med Crushboxen. Det er lige den, der står øverst. Og jeg skal lige finde en QR-scanner. Is going on her. Der må vi lige. Den er der gået helt i hak. Det virker det ikke så godt. Det her. Jeg skal logge ind, men altså, der er jo ikke noget. Jeg er logget ind, simpelthen. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvad der sker her. Fordi at det kan slet ikke. Det er gået fuldstændig hårdt nu, det her, efter de er begyndt at bruge QR-kode. Man kan slet ikke. Det er altså virkelig mærkeligt, fordi jeg kan kun finde. Jeg kan ikke finde noget på Crushboxen. Det her, det er den klassiske boks, tror jeg. Nå, vi må se, hvad der er i her, så må vi. Det kan jeg desværre ikke finde. Vi starter med en banana setting powder. Og den tror jeg ryger ind til en giveaway, fordi jeg har simpelthen så meget, der skal bruges op. Og jeg har simpelthen. Jeg bruger ikke sådan rigtig sådan noget løst. Og den her farve. Altså, jeg vil helst have transparent. Så det, den ryger nok videre. Så er der fra Teasel, som er en egen eye primer. Og. Ja, som sagt, det er en eye primer, som er sådan en til øjenlåget. Jeg bruger heller ikke eye primer, så den ryger nok, altså nok også videre. Lige pakke den. Og så er der to ting tilbage her. Der er en lipgloss fra Tromgaard. Og det er de der i potte, eller sådan nogle
Den hedder Lip Gloss Base farven. Jeg skal ligesom, jeg overhovedet kan åbne den. Kommer jeg måske til at ødelægge indpakningen? Ja, det er i sådan en... Sådan en her. Og det bruger jeg så heller ikke. Den her, den er sådan lidt stor, fordi jeg vil gerne kunne have det med i tasken og sådan noget. Så det vil jeg også lige ind til en giveaway. Og så har vi noget fra Sandstone, som er en waterproof metallic eyeliner. Og sådan en kunne jeg godt bruge. Det er Purple Space. Og jeg har gerne vil prøve deres eyeliner. De ser simpelthen så flotte ud. Jeg kan lige prøve at lave et swatch af den. De er simpelthen så flotte. Jeg har prøvet at swatche den nede i Matas og sådan noget. Og den er virkelig, virkelig flot. Så den gemmer vi. Og det var så det. Jeg kan jo ikke se priser eller noget som helst, fordi at det, jeg kan finde unboxing på lige her, det er den klassiske box. Så den her, den ryger videre. Jeg ved, min fars kollega gerne vil overtage dem her. Hun er i gang med et projekt over på den skole, de arbejder på. Så den ryger videre. Og denne her, tror jeg, jeg vil have ind og stå som en af de andre. Og så smider jeg en af dem ud, jeg har udskabet. Eller jeg smider dem ikke ud. Hun får også den. Men den her, den vil jeg virkelig gerne gemme selv, fordi at der er lyserødt og blomster, og det er bare lige mig. Så jeg udskifter den. Jeg beholder den ikke. Jeg udskifter den, så der ryger en anden en videre. Alligevel, jeg kan lige så godt genbruge den. Når nu der er en, der gerne vil overtage den, kan man sige. Jeg synes også, det er meget mærkeligt med det her, fordi når jeg bruger QR-koden på denne her, hvor der står, at det er til Crushbox, så kommer der ikke noget op. Men hvad hvis jeg bruger QR-koden på denne her? Kommer der så noget op? Nej, det er altså også bare the classic one. Jo. Nå, ja, det kan jeg ikke lige gøre så meget ved. Men vi tager et produkt op. Ah, now bae. Detoxing Illuminating Micellar Water Aloe Vera Green Tea Raspberry Lemon and Sage. Og det er meget godt, for jeg er ved at være løbet tør for micellar water. Så det passer lige perfekt. Det er jo det, jeg altid siger. Man behøver måske ikke altid gå ud og købe en hel masse, fordi en ting, jeg gerne vil prøve, får jeg med i goodie box. Når jeg er ved at løbe tør for sådan noget micellar water, så kommer det med i goodie box. Ej, jeg har været ude og købe en fra Garnier, men det var fordi, jeg bare løbet fuldstændig tør. Så jeg har ikke noget inde i min skuffe, men nu er der i hvert fald en. Og så køber også en masse alligevel, ikke? Så det er jo noget pjat at sige, men... Fordi jeg gerne vil teste og sådan noget, og hvis jeg mangler det, men ja. Så er der en Dream Oil Raw Perfection, som, det må vi lige finde ud af, hvad er en oil, der står bare Dream Oil, så jeg ved ikke, om det er til kroppen, eller til, hvad det er til. Så jeg tror, jeg tager bare lige og pakker den op her. Så er der, hov, fik lige trykket på et eller andet. Så er der en neglelak fra Nail Berry. Sådan en meget fin lyserød en, som hedder Candy Floss. Og der er en Sleep Mask Tanning Body. Jeg bruger ikke rigtig tanningprodukter, og jeg har nogle bestemte tanningprodukter, jeg bruger, når jeg bruger det. Det her mærke har jeg ikke særlig god erfaring med. Jeg trækker orange op. Jeg kan huske en gang, jeg prøvede en, som er sådan en face en, man tager på. Og så skulle der gå, jeg ved ikke om der skulle gå 2 timer, eller om det var natten over, og jeg lignede bare en gulerod dagen efter. Altså det var simpelthen, jeg måtte stå sådan med skrub i sådan på den dag, og om aftenen, det er jo ikke særlig godt for ens hud, vel? Og så et par dage efter måtte jeg bare skrubbe min hud, mine hænder, eller mine arme og alt det, der var flot, fordi det var et helt andet produkt, jeg havde brugt til kroppen. Men i ansigtet var det simpelthen, det var så forfærdeligt. Jeg kan slet ikke, ej, tager bare tanken om det, giver mig røde pine. Og så er der den her Mind Body Grave fra
Mushi Mushi Mind. Og jeg elsker det her mærke. Jeg har været tilfreds med alle mine ting. Nu har jeg sådan en jade roller. Og jeg har faktisk, jeg kommer til at gemme den her alligevel, fordi at når jeg har let efter sådan en fladring her, men jeg synes bare, at de har kostet rigtig mange penge, fordi at jeg vil bruge den til, jeg kan ikke åbne den, det er lidt irriterende, har vi ikke et eller andet, jeg lige kan slice den med? Nå. Jeg må lige prøve at se, om jeg kan få den her op, mens jeg snakker. Fordi at jeg vil rigtig gerne inde på Nail for You's hjemmeside havde de en i lyserød. Og jeg kan godt bruge sådan en her, og det var præcis sådan en her sten, guava sten. Jeg tror, jeg udtaler det rigtigt. Det håber jeg. Men til når man vil lave designs på sin negle, så kan du tage noget af... hvad hedder det nu? Noget af gel polishen og prop over på det der guavesten, fordi de er ret nemme at rengøre, og de sætter sig ikke fast. Der var mange ting. Det var i hvert fald det, de havde brugt inde på deres hjemmeside, inde på Nail for You. Og så tænkte jeg, det skulle jeg også, men de har simpelthen ikke mere. Jeg ved ikke, om de ikke har dem mere, eller om de er stadig bare udsolgt. Men jeg kan ikke finde dem sidst. Så derfor tænkte jeg, at jeg vil bruge denne her. Til det, fordi jeg har sådan en jade roller, og jeg behøver ikke to, og jeg kunne godt give den videre en giveaway, men jeg, nu når jeg havde let efter den, så synes jeg bare, at den gemmer jeg her i, og så kommer den ind i negleskuffen, så har jeg en. Nå, skal vi ikke bare starte fra den ende? Hold op, ja, det er det, jeg siger. Den koster 300 kroner. Så er den vist også betalt, hvis man bare skulle bruge den til negle, og det er en fuld størrelse. Olien her er en vejledende udsatspris 662 kr. For 30 ml. Du får 10 ml til en værdi af 243. Det er til huden. Ja, det er til huden. Så jeg skulle lige finde frem til, om det var en hårolie eller hvad det var. Tagningen her er en, den der, ja, vejledende udsendelsespris 295 kr. For 200 ml. Du får 100 ml til en værdi af 150 kr. Regnet, ikke? Så er der neglelakken. Det er en fuld størrelse og koster 100, hold op, 53 kr. Og så er den vist også betalt, tænker jeg. Det er en... Den er vegansk. Ja, det var. Så var der det sidste, som var Micella Cleansing Water. Er også en fuld størrelse og koster 81 kroner. Så det er jo fint. Og der står faktisk her. Now Base Micella Water er en multifunktionel cleanser, som cleanser og forbereder din hud på at modtage fugtgivende behandling. Grøn te og hindbær beskytter mod miljømæssige forureninger, salvie og aloe vera, rehydrerer, tror jeg, der står, og lindrer huden. Det anbefales til din hud, som kræver en effekt- og glødrensning på samme tid, og kan også bruges som en make-up-fjerner. Brug en vat rundt den, påfør den og pres lidt. Så ja, jeg kunne ikke finde priserne på de der crushbox. Det gik da helt i hårdknuden. Men jeg tænker, at hvis I kunne lide den her video, så må I bare gerne huske at give mig en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så er mine sociale medier, som altid er skrevet i beskrivelsesboksen. Ellers må I have det dejligt, til vi ses igen. Hej.